Yes. Godmorgen igen. God fredag. God weekend. Min førtidspension kom i dag. Og godt nytår 2023. Jeg har lavet en anden form for nytårstale, men den er jo druknet mellem mine 300-400 videoer. Jeg lavede egentlig i går og forgårs eller sådan noget. Der er jo lavet 100 videoer siden, så man kan nok ikke finde mine videoer på min YouTube-kanal. Men der ligger en nytårstale. Jeg har ikke sådan noget specielt nytårsdag, jeg har ikke haft noget særligt godt år. Men jeg har så fået betalt mine regninger i år. Jeg har tabt mig 37 kilo og betalt mine regninger og sådan noget. Så det synes jeg, stadig kan leve og sådan noget. Jeg har fået optaget en masse videoer, så jeg skal ikke gøre det dårligt det hele. Jeg prøver heller ikke at gøre tingene dårligt, så jeg kunne godt tænke mig, at mit liv var noget anderledes end bare gæld, regninger og gæld og sådan noget. Og jeg bare sidder alene her hver måned. Jeg er også YouTuber, blevet kendt YouTuber og sådan noget. Det er da ikke særligt spændende liv som kendt YouTuber. Jeg bare skal sidde alene i lejlighed. Uden penge at betale afdrag på lån og sådan noget. Men det var den situation, økonomisk situation, jeg satte mig selv i. Men jeg begyndte at tage de lån for 7 år siden. Jo. Jeg lånte også lige 100.000 kroner i foråret 2019. Jo. Jeg lånte 2 gange 50.000 kroner. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte på der. Jeg er så på en lav førtidspension, og jeg er lige ude at låne 100.000 kroner til 3.000 kroner om måneden og sådan noget. Men det gjorde jeg, fordi jeg havde 2 kassekredit, der var trukket i bunds. Også var nogenlunde samme rente der, 16,9 eller sådan noget procent, cirka 17%. Cirka 20% i OP rente, så tænker jeg på, at jeg kunne være smart, da jeg bare lige lånt 50.000 og så lige betalt sådan en kask, de 2 kassekredit ned på 0 kroner, og så havde jeg lidt penge i overskud, så det gjorde jeg så også. Så vil jeg betale andet lån der. Jeg havde et andet lån, jeg ved ikke hvor mange penge, det var 40-45% OP renter eller sådan noget. Sådan lån der på 27% PA renter til 45% OP, sådan noget. Så ringede jeg til dem og sagde, at jeg godt ville betale lånet tilbage. Fordi jeg lånte nogle billigere penge der til 17. Så i stedet for at jeg gjorde dem, så tilbød det, så kunne jeg også låne 50.000. I stedet for at de fik deres penge tilbage og blev gældsfri der, så tilbød de mig, hun var lige smart og tilbød mig 50.000 kroner også til 16% i rente. Så det var ikke lige meningen, derfor jeg ringede der, men så sagde jeg ja til det. Det blev så til 16,9% og så nærmest 17% i rente. Altså 16% i rente, altså ikke 16,99%. Men det blev vist til 16,99% i rente eller sådan noget. Ja, så nærmest 17, jo. Også 20%. Så lånte jeg jo de penge og betalte min kassekredit tilbage og sådan noget. Men det fik jeg jo ikke de fulde 50.000, for der var jeg jo lån på 25.000 af forvejen. Jo. Så jeg fik, jeg ved ikke om jeg fik, lidt under 20.000 kroner ekstra udbetalt. Så jeg havde nogle ekstra penge jo, i foråret 2019. Det var derfor, jeg lavede det der video. Ikke bruge penge i 100 dage. Jeg gik nærmest 100 dage ikke at bruge penge, fordi jeg vil holde på mine penge. Så det gjorde jeg også 100 dage, men så stoppede med det. Så gik jeg jo helt amok og købte alle de der ting, jeg har nu. Mange af dem har købt det der kamera til 3.000. Jeg købte alle de her campingmøbler her, som var ikke så meget. Så købte jeg alle 5.000 kroner, 4-5.000 kroner t-shirt. Alle de der t-shirt, jeg har nu, købte jeg. Det er helt 3X large t-shirt købte jeg, og underbukser og købt joggebukser, sportstøj og alt muligt købte jeg ting. Så man skulle nok bare have betalt noget mere regn, købt campingstole, så var der ikke noget særlig meget. Jeg købte også telt og sådan noget, og gasbrænder og sådan noget. Jeg fik så ikke købt det, der var vigtigt. Jeg fik ikke købt nogen ny seng. Jeg fik købt nye dyne og sådan noget. Det har jeg gjort 2 gange. De begge 2 er nye, men det er sådan nogle billige nogen for just til mellem 300 og 500 kroner. Så købte lidt nyt tøj, men jeg så hverken ordnet mine tænder, og jeg fik heller ikke nye briller og sådan noget. De er knækket her. Der skulle være sådan nogle plastikdippedutter. Det gør, at der kommer sådan nogle mærker. Der kan komme sådan nogle huller op i huden. Og der skal være sådan nogle plastikdippedutter på briller, så de ikke knæver som denne her. Der er også en, der er knækket af der. Så der er flere ting, jeg kan gøre. Min førtidspension er kommet. Jeg har
penge til min regning på mandag. Jeg har også de 7.000 gemt, så jeg har penge nu til regninger, men kunne selvfølgelig tage, selvfølgelig har ikke været drukket i mange år, skal selvfølgelig ind til København nu, på druk og hæve 2.000 og tage til København, eller på værtshus eller sådan ting. Jeg skal også tænke på, hvad der er vigtigt, hvad er der vigtigt for mig nu. Jamen, det er at få betalt min regning på mandag. Det er i hvert fald rigtig vigtigt for mig. Det er selvfølgelig også vigtigt at afslutte. Men jeg skal ikke nogen steder hen. Jeg skal ikke til fest. Jeg skal ikke drikke. Jeg skal ikke ryge og sådan noget. Jeg skal bare betale min regning på mandag. Men Lidl har en... Der er også blevet, at jeg får overført lidt penge. Jeg har sådan en automatisk overførsel til min lønkonto, jeg bruger til husholdningen hver måned. Lidt over 1.000 kroner, jeg har overført der automatisk, fordi jeg har også nogle afdrag mobil og mobilabonnement bliver trukket i et afdrag på via MobilePay, har sådan en månedlig afdrag. Så der skal være nogle penge på den konto også, så er der nogle penge der. Så jeg kan sige godt, at jeg pludselig ikke kan bruge min shopkredit. Jeg kunne så bare hæve 400 kroner. Jeg kunne cykle ned på torvet og hæve 400. Og så kunne jeg sælge mine flasker og sådan noget. Jeg har 30 kroner i flasker og sådan noget. Jeg kunne hæve 400 kroner mere på min lønkonto. Så, eller 300 kroner. Jeg kunne hæve 300 kroner. Så... sælge mine flasker og sådan noget, men der er masser, men det er jo værd, der er jo helt altid billige chips og slik og sådan nogle ting, og det er lige det, der har fået min vægt op på de der 133 kilo, det var så kun sidste år, jo. Så, men det vil ikke blive mange penge, 8 poser, jeg har jo regnet ud, det bliver nærmest kun 150, 8 poser og chips, jo. 2 bøf, det er jo så 40 kroner, 2 bøffer, det er der, dillmix 10 kroner, kamfræs 10 kroner, så det er jo så 20 kroner kamfræs og 20 kroner det 40 og 40 til 80 kroner bare for det der, så det vil ikke blive sandt, og så kransekage 15 kroner og sådan noget. Så et par friske boller der for 20 kroner eller sådan noget. Det vil ikke blive sandt mange penge, så men jeg har også og kartofler, købe noget bernæssauce og friske kartofler og sådan noget. Der er kartofler. Jeg kunne skrælle kartofler til 2 dage. Og købglas barnetsovs, så kan få sådan en bøf med kartofler og barnetsovs. Både lørdag og søndag og sådan noget. Der er også det er nogle dyre lækker bøffer. Det må jo tage bare de billige der til 10. Kunne man også gøre det. Så skal jeg ikke have noget... Jeg skal ikke drikke alligevel. Jo, der er også billige priser til at købe 2 og sådan noget. Kunne man også gøre det. Jeg behøver sikkert at bruge penge for min shopkredit, som jeg gider. Jeg kunne bare hæve 300 kroner nu. Jeg kunne hæve 400 kroner. Så bruge, behøver sikkert at købe dipmix. Jeg kan jo sagtens spise chips uden dipmix. Så jeg har også en magisterpølse i fryseren. Jeg kan også bare købe kartofler, kilo kartofler og bernæssauce. Og så tage en magisterpølse op af fryseren. Så 8 poser chips. Så det vil lige tænke over. Kan også købe kransekage. Kan også købe det. Og så 8, i hvert fald vigtigst er chips. 8 poser chips. Men nu er det endnu billigt nok, det der. Der er jo billigt nok, så køb sådan en bøf der. Hvis der er flere, jeg er ikke sikker, at der er flere af dem jo. Men jeg har altså også en, medisterpølse. Så jeg har kigget fryser, jeg har altså også pizza. Jeg har en pizza også, og pomfrit og sådan noget. Der ligger en pizza her. Der, pizza. Der ligger også pomfrit her. Også ekstra pose pomfrit. Jeg har også pålæg. Der er altså også ekstra løbestøj her. Så jeg har masser af cola. Der er masser af cola, jeg har saftevand også, og har også, der er de der pizza toast, så der er de der pizza toast, halløj. Også popcorn og sådan noget. Men jeg tænkte på, at jeg vil uploade en masse video nu, jeg kunne lige starte med at gå i bad, for jeg har været i bad 2 gange, men du så uden at barbere mig. Det er derfor, jeg ser så op. Jeg har gået i bad sent aften i forgårs.
tror endda også, jeg var i bad i går. Jeg kan ikke huske det. Men jeg tror lige, jeg skal barbere nu, gå i bad nu og få barberet mig og hoppe i bad igen. Start med at gøre det nu klokken 10. Det var fint vejr, så kunne jeg jo tage til Lidl og sælge flasker. Og lige hæve... Hæve 400 kroner eller sådan. Jeg kunne ikke bruge, jeg ikke vil bruge de 800 på min, som jeg hævede for et måned siden. Jamen, så kan jeg jo hæve 400 mere, jo. Så kan jeg jo sælge mine flasker, så jamen, der er Lidl også åben i morgen. Lidl er åben i morgen til klokken 3, så. Så jeg synes bare, jeg skal holde mig til min plan, da jeg betaler mine regninger på mandag. Og jeg skal også tage, at jeg ikke varede mig nu. Jeg ved ikke, om jeg har tabt mig eller taget på. Det har også noget med det, jeg gør. Så jeg kunne også veje mig, efter jeg var i bad. Jeg kunne også veje min vægt. Jeg har ikke vejet mig et måned. Så sidst jeg vejede mig, det er altså kun et år, lidt over halvanden år siden, vejede jeg 333 kilo. Og det er altså lykkedes at tabe på 37 kilo, men jeg skal ikke gå og veje næsten 100 kilo. Jeg skulle gerne under 90, fordi jeg er stadig det, man er svært overvægtig, indtil jeg er cirka 1,78 meter. Jeg er 1,78 og 1,79 og lidt kraftigt bygget så også. Jeg har aldrig været sådan en lille tynd en, jo. Det var jeg dengang, jeg var 13, 14, 15 år, indtil jeg var 16, 17 år. Så var jeg sådan en lille tynd en, tror jeg, på 70, 78 kilo, 70 kilo og sådan noget. Men jeg har ikke været overvægtig dengang, så. Det startede jeg med, da jeg fik en kæreste i Aarhus, starten af 20'erne der. Gik der for meget pomfritter og remoulade i der og øl og sådan noget. Så fik jeg mave der. Jeg blev lidt kvapset og sådan noget. Det var måske en af grundene til, at min kæreste droppede mig, så jeg fik mave på. Lidt mave, kvapset mave og sådan noget, i starten af 20'erne. Stoppede med at løbe, træne, drak bajer og pizza og hyggede mig med min kæreste hjemme. Så det er nok også en af grundene til, at hun også sådan, hun var sådan en tynd slankeng der. Hun er grund til, at hun droppede, hun synes ikke, jeg blev så lækker mere. Og slank unge mand der. Så. Men jeg vil lige tænke over, at jeg kan også gå i bad nu og blive barberet, og så kunne jeg veje mig bagefter. Så